Hej alle sammen, eller hej jer, som er her. Vi er ikke så mange i dag, og det er vi ikke, fordi at der er nogle mennesker, som mener, at det ikke nytter noget at gå på gaden mere. Og det er meget muligt, at det som sådan i det store billede ikke nytter noget at gå på gaden. Men jeg kan kun tale ud for mig selv personligt. For mange, mange år siden, da det gik op for mig, hvor galt alting var i verden. At vi har børn, der hver dag dør af sult. Børn, der dør af tørst. Vi har pædofile, der får 4 måneders varetægtsfængsling. Vi har mennesker, der bliver taget med børneporno på deres harddisk, som ikke engang bliver anholdt på stedet. De får bare konfiskeret deres harddisk, og så siger politiet til dem, I får besked i e-boks, når I skal møde op i retssagen. Jeg har taget et valg, og det valg det er, at lige meget om vi står 1000 mennesker, om vi står 5 mennesker, så står jeg her. Og jeg står her på gaden i solidaritet med de mennesker i verden, som har det dårligt. Og det er derfor det der med at sige, den er lidt vundet her. Og det er det, jeg ved, Jørgen, og det er derfor, din stemme er så vigtig i det her. Der er så mange ofre for forfærdelige ting i verden, og derfor så bliver vi nødt til, som de mennesker, der har deres bevidsthed hævet over den gennemsnitlige befolkningsbevidsthed, vi skal vide, hvor vigtigt det er, at vi står her igen og igen og igen. Fordi det kan godt være, at Mette Frederiksen ikke kigger på os og tænker, uha, nu står de der igen. Men prøv at kigge bag jer, prøv at vende jer om at kigge. Der går mennesker forbi her på Rådhuspladsen. Og de mennesker, de ser os, og de hører, hvad vi har at sige. Derfor så er det fucking vigtigt, undskyld mit sprog, men det er pisse vigtigt, at vi bliver ved med at vise vores ansigt i gadebilledet. Og den dag, vi stopper med at vise vores ansigt i gadebilledet, det er den dag, magthaverne har vundet, fordi det betyder, at vi er bange. Og der er folk her, som har været udsat for magtovergreb af staten, og vi står her stadig, fordi vi er ikke bange. Vi er ikke bange for, hvad der kan ske for os, fordi vi ved, at vi står her med et rent hjerte, og vi står her, fordi at vi gerne vil ændre verden, og vi vil ændre verden til det bedre. Lad os starte med at sige, fuck de der vacciner. Det er ikke det, der skal splitte os ad. Hvis folk vil blive vaccineret, så lad dem blive vaccineret. Hvis folk ikke vil blive vaccineret, så lad dem lade være med at blive vaccineret. Men lad os sørge for, at alle mennesker i verden har det godt. Hvordan kan I danskere? Nu taler jeg ikke til mit eget folk, der står her. Nu taler jeg til jer, der går der i baggrunden. Prøv lige at stoppe op en gang. Hvordan kan I leve med, at der er børn i verden, der dør af sult? Og efter I har spist jeres aftensmad, så har I engang spist op. I tager jeres rester og smider dem i skraldespanden, mens der er børn, der dør af fucking sult. Og vores magthavere, de kunne ændre det, men de gør det ikke. Fordi det er ikke convenient for dem. Det passer ikke ind i deres dagsorden at sørge for, at alle mennesker har det godt. For hvis alle mennesker har det godt, så rejser de sig, og så indser de, at vi har ikke brug for, at der sidder 100 mennesker, der kontrollerer, hvad alle os andre gør. Vi kan sagtens klare os selv, fordi vi har hjerte, og den gennemsnitlige menneske vil gerne have, at deres medmennesker har det godt. Så hvis vi en dag fik magten for at kunne bestemme, hvordan verden skulle se ud, så det første, vi ville gøre, det var, at vi ville stoppe krig, og vi ville stoppe hungersnød. Men det er ikke i magthavernes interesse, fordi de profilerer på krig, og de profilerer på hungersnød. Og det er derfor, at det er pisse vigtigt, at vi står her, fordi bare de mennesker, der går forbi deromme lige nu, de har måske hørt en lille smule, og så er der noget inde i deres flydehjerne, der tænker, det kan da godt være, det er rigtigt, det der bliver sagt. Det er da egentlig forfærdeligt, at vi har 5.000 hjemløse i Danmark, i et land, som siger, vi har så meget velfærd. Hvorfor har vi så hjemløse? Hvorfor har vi mænd som Jørgen, som aldrig er blevet hjulpet på den måde, han skulle hjælpes? Hvorfor har vi misbrugere, der ikke bliver hjulpet, som de skal hjælpes? Det er simpelt at hjælpe mennesker, der har det svært. Det er husly, det er mad, og det er terapi. Det er kognitiv terapi til, at de kan rejse op. Men vi er ikke interesseret i det. Vi er ikke interesseret i det. Vi er ikke interesseret i det.
Vi er ikke interesseret i, at Afrika bliver et rigt og frodigt land, som det var engang. Fordi det er nemmere at holde dem nede. Lande, som der er meget krig i dag, Mellemøsten, Afrika, alle de her lande. Der er en grund til, at krigen er i deres lande. Det hele er designet til, at den gruppe mennesker skal holdes nede. Vi skal splitte sammen med, at de er farlige, de er anderledes. De er det ene og det andet, og de er farlige for os, men det er de ikke. Fordi alle normale mennesker, du går ud og snakker med på gaden, hvis du spørger dem, hvis du havde et ønske, og hvis du kunne ændre én ting i verden, hvad skulle det være? Alle mennesker svarer det samme, og det er fred. Hvorfor kommer der så ikke fred? Noget helt andet, jeg lige hurtigt vil nævne, det er alt det her kønsidentitet, som kører, som er lidt af en vipserede at stikke fingrene ind i, men nu stikker jeg fingrene derind. Jeg ved ikke, om I har hørt om den her mand i Irland, som er blevet dømt for 2 brutale voldtægter. Vi snakker brutal seksuel kriminalitet, at den her mand blev dømt for. Inden han skal ind og afzone, der ændrer han juridisk køn til en kvinde. Hvilket betyder, at den her mand lige netop nu afzoner i et kvindefængsel. Og hvordan kan det ske? Det kan ske, fordi at vi er blevet hjernevasket til at skulle tage hensyn til alle mennesker. Vi er så hjernevasket, at vi er bange for at træde nogle over tæerne. Men i det, at vi er så bange for at træde nogle over tæerne, så ender vi med at stå et katastrofalt sted. Vi bliver nødt, prøv at høre her. Alle voksne mennesker skal have lov til at leve deres liv, som de vil. Men vi kan ikke tabe hjernen på vej derhen. Og det er pisse vigtigt, at danskerne og hele verdens befolkning rejser sig op og siger, vi accepterer folk, som de er. Vi skal ikke have noget racisme. Vi skal ikke have noget kvindehad. Vi skal ikke have noget mandehad. Vi skal ikke have noget som helst af det der. Vi skal bare acceptere mennesker, som de er. Vi skal ikke have bøger, børnebøger, der lærer børn at onanere. Det skal vi ikke have, venner. Det er forkert. Vi skal ikke seksualisere børn. Vi skal lade dem være børn. Og vi skal leve side om side med gensidig respekt for hinanden. Og nu skal vi ud og gå en tur. Og jeg må bare igen sige, at jer, der kigger med derhjemme, som ikke er her i aften. Jeg ved godt, at det føles, som om det ikke rykker noget. Men det rykker noget. Hvis alle mennesker sad derhjemme og blev hjemme og sagde, at det rykker ikke noget, så ville vi aldrig rykke så meget som en lille bitte brosten. Vi bliver nødt til at komme ud. Vi bliver nødt til at være på gaden. Vi bliver nødt til at lade de her. Hvor mange mennesker har der gået forbi, mens vi har stået her? Der har gået en del forbi. De har set noget, de har lagt sig i deres hjerne som et lille frø, der kommer til at vokse og vokse og vokse. Og det er det, der er så vigtigt ved en oplysningskampagne. Det er, at man sætter de små frø, der med tiden kan vokse større og større. Og det er ikke sikkert, at vi når at se, at tingene ændrer sig i vores livstid. Men vi lægger brostenene for den næste generation, som kommer til at stå her og tage mikrofonen og snakke om de her ting, som folk ikke vil røre ved. Politikerne skal holdes ansvarlige. Vi skal have nogle mennesker, som vil folk det bedste. Vi skal stoppe med ulovlige krige. Vi skal stoppe hungersnød. Og vi skal sørge for, at alle mennesker har de 3 basale rettigheder til et godt liv, som er husly, mad og rent drikkevand. Tusind tak, jeg synes, jeg bliver helt rørt nu med det. Jeg synes, det er så fantastisk, at vi kan stå her i alt slags vejr. Og nu skal vi have noget musik, og så skal vi gå en tur, og det bliver så dejligt altså. Tusind tak for jer alle sammen. Vi er fantastiske, seriøst. Sammen kan vi alt, og splittet kan vi endnu, og jeg synes, det er så vigtigt, at vi holder sammen.